Goddag og velkommen. Gruppens medlemmer: Maria, Mathilda og Laura. Overemne: forandring. Delemne: prostitution. Eftersom vores overemne er forandring, vil vi gå ind og undersøge, hvordan livet forandrer sig, når man vælger at blive prostitueret. Vi har valgt dette emne, da vi ikke mener, der er særlig stor fokus på dette område. Vi vil gerne ind og undersøge, hvilket liv man går i møde, når man vælger at blive prostitueret. Vi har valgt at sætte vores fokus på livet som prostitueret, men vi vil også gerne ind og kigge nærmere på ufrivillig prostitution og hvad det vil sige at blive kidnappet til prostitution. Overspørgsmål. Hvorfor vælger man at blive prostitueret? Hvad vil det sige at være prostitueret? Delespørgsmål. Hvordan er livet som prostitueret? Bliver prostitution accepteret, lovligt? Hvis ja, hvorfor? Hvordan foregår ufrivillig prostitution? Hvilke regler er der i forhold til prostitution? Hvordan foregår prostitution rundt omkring i verden, og hvor? Hvad er der af hjælp i Danmark til prostituerede? Kan man komme ud af prostitution? Hvordan er livet efter? Hvis vi hører mere, så bliver hængende.